Morgen. Klokken er 6, tror jeg. Næsten 6. Står op halv 6. Og vi skal spise morgen her klokken 6:15. Jeg har taget jungleoutfittet på i dag. Det vil sige, at vi skulle have lange bukser på. Lange bukser ned i strømperne. Og en eller anden form for langærmet trøje. Sådan så at hverken bliver stegt, eller vi bliver et op af myrer, eller myg, eller alt muligt andet for den sags skyld. Men det er dagen i dag. Vi skal bruge gorilla tracking. Så det er vi ret forberedt på. Vi har tænkt meget på det. Fordi det er sådan set det, der gjorde, at vi valgte at tage på den her tur. Eller det her, hvor vi tog herhen i hvert fald. På grund af gorillaerne. Fordi der er ikke så mange steder, man kan se dem. Så jeg har heldigvis den her hytte. Eller rum. Det her rum. Igen næste. Igen i aften. Og i nat. Så jeg kan heldigvis bare lade mine ting ligge, som de er her. Låst efter mig. Og så kan jeg smutte. Så jeg er faktisk egentlig klar. Men vi skal først spise mit kvarter. Vi kan jo lige kigge, hvordan det går, Sebastian. Gå ind til ham. Vi tænder lyset herovre. Good morning. How are you? Sepp er også næsten klar. Jeg kan se, at han har fået lange tøj på i dag, jo. Det var klar. Jungleoutfittet. Om det er jo allerede, så er det på nu. Jeg tænkte bare, at jeg klarer at ordne det hele. Jeg har også bare sender. Det skal jeg. Nå. Jeg gjorde det. Sejt. Let's go. Okay, Sebastian, det er det fandme flot. Ja, det er det. Vi er kommet til E her. Satan, ja. Vi er kommet lidt højere op i bjerget nu, faktisk. Vi er kommet til, altså, hvor vi skal starte vores track ind i gorilla-junglen. Am I right? Det bliver totalt fedt. Prøv lige at se en udsigt, vi har her. Det er sygt ud. Vi skal bare derinde. Nej, vi skal med mig. Så vi skal med vores guide og vores ranger, tror jeg det hedder. Lige ned for at finde gorillaerne. Here we go. Ja. Vi er gået i gang. Så ser vi, hvor lang tid vi skal gå, før vi finder dem. Det er sygt spændende. Og foran der går... og foran går... Hvad var det, de hed? Det var så... Rangers'ne. En foran og en bagved. Nu skal jeg hjælpe os hele vejen derind. Og holde øje med os. Meget ujævnt terræn, man går på. Så vi skal holde øje med, hvor man går. Jeg har allerede ved at falde ned en gang. Fordi jeg skulle filme. Ja. Jeg kiggede ikke lige, hvor jeg kiggede. Og så var der hul. Ja. Gør det for jeres skyld, gutter. Gud glemmer. Kræft, det er mange gear heroppe. Kræft, det er med mange gear på de her kanter. Der er også lær. Whoa.
gang imellem holder vi lige en lille pause. Fordi det er meget stejlt. Den går meget opad. Det er helt vildt. Opad. Mega meget opad. Ja. Så kan vi gå igen nu. Ja. Men det er jo ikke noget, vi ikke kan klare, jo. I er selvfølgelig klar alt til mig, jo. Nemt. Nemt på os, jo. Så vi spiller jungle, du. Jungle dyret. Sebastian. Jamen, det er ret element. Have you heard? Mm-hmm. Yeah, there is where we are going. So there is where we are going. Okay. All right. Vi er vist ankommet til der, hvor gorillaerne skulle holde til. Vi er okay tæt på dem, tror jeg. Så venter lige på det sidste info her. Så skal vi hen og se dem lidt, tror jeg. Det er bløj. Gorillaerne sidder lige dernede, faktisk. De er meget tæt på os. Ej, der er en lille en, kan jeg se. Og hvorfor en lille hånd? Man kan lige ane, de sidder inde bagved her. Kigger der. Den havde Mojong Gus i. Ja. Lederen dernede. Åh, nu kommer der en lille her. Kommer en lille nysgerrig ind. Kigger, hvad fanden, tænker den. Hvad fanden kommer her ind? Hvad fanden? Åh, nøj. Der er 4 babies i den familie. Han har lavet 4 babyer. Det er lidt som Oscar. I skulle ikke høre med på os, da. Ja, dig. Skal du det der på video? Ja. Hold da kæft. Så lærer man det. Fuck, den faldt mig ind i munden. Wow. Ja, det var fint. Så får lige et par gode shots der nu. Ja, og vi andre går lidt videre. Altså, vi er... Hvad er vi? 4 meter frem, 5 meter frem? Sygt.
går faktisk den vej nu, som gorillaen lige har sat. Vi går faktisk lige der, hvor de har sat og ligget og leget, og hvad de ellers har. Det vi faktisk gør nu, det er, at vi følger faktisk efter gorillaerne. Se om de lige har slået sig ned et andet sted. Men vi fik at vide, at gorillaerne ser os egentlig som en del af gruppen, når vi snart bliver nærheden af dem, fordi de ikke er bange for os, fordi vi ikke gør noget. Det ved de godt. Hvad er du saying so far, Patrick? Very good. Very good. It's exciting. It's amazing. It's amazing. Se det der gorilla lort for os. Gorilla poo. Nice. Jeg ser, hvordan det ser ud. Det er meget spændende at kigge på, jo. Jeg er helt forkert, da jeg sagde, at vi ville lave giveaway på lort. Det var bare ikke chimpanse lort. Det var gorilla lort. Så det tager vi stadig for. Han er fandme glad for at spise blade, hva'? Og han vejer 200 kilo. Der skal fandme mange blade til. Det skal du se. Vi er færdige med at kigge på gorillaen, så vi skal faktisk ud af junglen igen nu. Mm. Ja. Så de leder lige vejen med deres budgetter og hvad de nu ellers har. Skaber et vej ned. Jeg prøver lige overvejet, hvor tæt her. Der er fucking tæt. Og der er fucking glat også. Og så Michael Jackson. Ja, maybe. Oh, yeah, okay. Vi fandt ud på en lidt mere rigtig stige, tror jeg. Så nu er jeg faktisk bare ned. Er lidt nemmere. Så skal vi ned og finde vores bil igen, så vi kan komme tilbage. Eller vi skal faktisk have noget mad. Jeg ved faktisk ikke, hvornår vi skal det. Vi venter, til vi kommer tilbage, eller... Det første... Maden var jo i princippet kun til, hvis... Hvis det tog lang tid. Hvis det tog lang tid at finde gorillaerne, så skulle det tage ud. Så jeg ved ikke, om vi bare... Det kan godt være. Vi fandt heldigvis gorillaerne hurtigt, så det var lækkert. Junglen. Vi skal lige finde nogle papirer. Vi kommer lige forbi nogle hårdarbejdende lumberjacks. Eller hvad man kalder dem. Sindssygt udsigt derop. Am I right? Det er sindssygt udsigt. Ja. Ja, fandme. Altså, den var der filmen lige nu i gang. Jo. Ja. Hvis vi ikke er højere op, så ved jeg ikke, hvad vi er. Can you say hello? Hvis man ser nu, så er det så sjovt.